Hvad skal I? Vi skal hjem til fødselsdagen. Ja, det lyder spændende. Kan I ikke bare gå forbi? Ja, jeg filmer lidt. Ej. Pas på vejen, ikke også? I tosset. Det er fint. Videre. Når man synger, bliver man rar. Så ugens sang er mobbepolitik og en god brugbar pædagogik. Så vi er bare alle nok at spille. Så kan du bare. Kære Mathias, og jeg er så kun dig med at give jo. Det var det faktisk radio. Men lov mig, at du bliver aldrig træt af livet en skønne dag. For du er Mathias Himmelblå, og det er du fra nu af. Jeg ved da godt, du synes, at jeg er et gammelt nar, og hvad så? Jeg har prøvet dit. Skal du prøve mit? Kom så. Himlene og stjernerne og fandenes store kvej, de står på hver sin side af dig. Vil du sige ja eller nej? Jeg vil lukke op for dig. Se en pyramide. Luk op i Neptusner. Den er lige i din far. Jeg bliver hos dig det halve døgn. Fylde dig med løgn, og du skal med mig op i kår. Han er alt for stor at parre til. Er det ikke rigtig cool? Nej, han er en andrig. Bare kald med tage ham. Ha, det er noget. Haha, hvor er du grim. Den ser sød ud. Må vi godt lege med den? Jo, men jeg skal prøve at hente på ild. Vi kan ned og holde i 4 år i tiden. Wow, nok. Kom her med flyve. Ej, nu fløj den væk. Jeg advarer imod mine superkræfter. Får jeg ikke så det overrasket? Nå, det er over. Ham der må komme. Ham der. Jeg kender ham der. Hallo, Melissa. Nej.
Kan vi få en bitte